Det første, man skal vende sig til, det er at åbne skranken og gå ud på den anden side og tale med virksomhederne og ture tale med virksomhederne. Og det er der, hvor den nye udbudslov er rigtig dejlig, for der står sort på hvidt, at man må gerne have markedsdialog, også inden et indkøb.